som i forvejen har erfaring med at drive lufthavnsvæsen. Jeg må indrømme, jeg ved ikke, om vedkommende er ret, men kunne man bygge en vej fra Narsarsuaq til Qaqortoq i stedet for en lufthavn? Og hvorfor gør man det så ikke? Partierne er ret. Det er der, jeg mener, at der er blevet lavet en undersøgelse omkring den der sag, men vi har en endnu bedre løsning. Det er, at man bygger nogle minimalistiske baner, grusbaner i 6 byer, og på den måde løser trafikproblemet. Og på den måde kan du løse hele landets problem, og ikke kun et enkelt bys trafikproblem. Det var måske også en fejl at starte med nogen, der slet ikke vil have en lufthavn i Qaqortoq, men det vil Siumut. Vi vil gerne have en lufthavn i Qaqortoq. Men det er hellere have grusbaner. Det er bare et spørgsmål om, hvilken lufthavn vi taler om. Altså, det er jo fuldstændig underordnet for en passager for at komme fra A til B, om det er en grusbane, eller om det er en guldbelagt bane, eller om det er en asfaltbane. Det er jo fuldstændig underlagt. Det skal bare gøres på sikkerhedsmæssige vilkår, og så skal det gøres billigst. Så en grusbund. Siumut, kunne man bygge en vej fra Narsarsuaq til Qaqortoq, som er billigere og i virkeligheden gør det samme job? Fra Siumut har vi klart udtrykt, vi vil have en lufthavn i Qaqortoq. Tasiilaq, Nuuk, Ilulissat, vi skal også forlænge dem, tilpasse dem. Vi skal udvikle samfundet. Vi har 4 vækstsøjler. Turisme, fiskeri. De forskellige andre søjler, ikke også? Turisme, fiskeri og minedrift, råstoffer. Minedrift og andre væksterhverv, ikke også? Sådan, de forskellige ting der, dem har vi. Det var fordi, jeg brugte en forkert hånd. Det var kun derfor. Men derfor, vi skal fylde op på den måde, at vi skal sørge for, at vi får videreudviklet det der vækstscenarier, sådan så vi også kan målrette vores uddannelse ind på det område. De skal være. Så har I været undersøgt, om der kunne laves en vej, der gjorde det samme? Vejen, den er blevet diskuteret flere gange. Der har været flere ting, der også har været inde over, og den står jo også i Transportkommissionens betænkning. Men her, vi går ind og siger, vi vil have vores lufthavn heroppe i Nuuk forlænget, vi vil have en i Ilulissat forlænget, vi vil have samme længde i Qaqortoq, vi vil have samme længde i Tasiilaq. På den måde, så får du landet til at hænge sammen, og du får udviklet de forskellige regioner. Rønner. Den vender vi nemlig lige tilbage til lige om lidt, men første omgang lad os lige holde øjnene på denne her vej. Kunne det være en mulighed i stedet for lufthavn IA? Altså Qaqortoq skal selvfølgelig ikke snydes for en lufthavn. Og vi har jo set, at i Sisimiut for eksempel har man jo fået en lufthavn, og der taler man jo alligevel stadigvæk om en vej fra Sisimiut til Kangerlussuaq. Så det ene udelukker ikke det andet, hvis det hænger sammen. Det, der er vigtigt for os fra Inuit Ataqatigiit, det er, at det skal hænge sammen. Og jeg er jo sådan set nødt til også at spørge Siumut, hvor de har tænkt sig at hente pengene fra. De taler om så mange udvidelser og nye lufthavne, uden at pege på, hvor pengene skal komme fra. Ja. Vi siger, at vi skal ikke tage pengene fra boligbyggeri til den lufthavn i Qaqortoq. Lad os finde nogle andre midler til at bygge den lufthavn, og lad os lave et system, som hænger meget bedre sammen, end det gør i dag. Demokraterne, kunne en vej gøre det samme job? Altså, kunne de få det samme ud af det? Måske, men jeg synes, vi skal være realistiske. Landets økonomi bløder. Jeg synes ikke, det er tidspunkt at tale vej eller lufthavn lige nu. Vi har nogle økonomiske reformer, vi skal have fuldført, og derefter så kan det nok komme på tale. Atassut? Atassut siger helt klart, at vi skal selvfølgelig have en lufthavn i Qaqortoq på 1199 meter. Det er en langtidsinvestering, og det er i forhold til at lave et vejbyggeri fra Narsarsuaq til Qaqortoq. Det er ikke løsningen, fordi der er meget store dybe fjorde, hvis man kender dem dernede fra, eller når man kender området. Så skal man lave broer og dit og dat. Det skal det ikke. Så er det bedre med kanaler. Jo, når du nævnte det, vil jeg også gerne kommentere det. Andre lande, de laver landeveje. Vi har i Grønland mange både, hvor mange sejler ud, hvor der er farligt. Vi vil gerne lave kanaler, hvor det kan lade sig gøre. Vi vil ikke lave tunneller til Island eller noget. Vi vil selvfølgelig bruge vores ressourcer i Sisimiut til at stå for det. Og vi vil spare mange menneskeliv på den måde. Det er vores sikkerhed, det drejer sig om. Fint. I har været på banen. Jeg kunne godt tænke mig lige, for jeg synes jo, det er retfærdigt, når du står og nævner, at der skal være længere landingsbaner i Nuuk, der skal være længere landingsbaner i Ilulissat, Qaqortoq skal have en ny lufthavn, og Tasiilaq skal også ind i billedet. Vi har en presset økonomi. Hvor skal de penge komme fra? Nu har vi jo snakket sammen i ret mange gange.
dig og mig. Fiskeriet er en af søjlerne, ikke også? Hvor vi skal gå ind og hente en del penge fra. Forædlingsprocesser skal ske heroppe. Der er store dele, vi kan hente den vej fra. Samtidig er der også måde for fremmedfinansiering, hvor vi skyder vores baner i Lysat og den her op i Nuuk ind i de selskab. Lave et selskab for igen understøtte de der vækst, søjler, vi gerne vil have. Hvis vi vil gøre det, så har de jo også muligheden for uddannelsesområdet at gå ind og se tilpasse hele systemet sådan. Det nytter jo ikke bare, at vi går ud og nævner dem sådan fire hele tiden. Men der er ikke penge i kassen, hvor jeg kan stadigvæk ikke se, at du sætter checken på ryggen af en fisk, der ikke er fundet endnu, og en forædling, som branchen har været ude at sige, at der er ikke så meget at hente. Her, nu når du går ind og siger det sådan, så er det meget nemt sagt. Fisken bliver fanget heroppe i vandet, og igen, vi fanger 197.000 ton fisk, modsat vores naboland, der ligger ved siden af, der fanger 1,4 millioner tons. Var det ikke på tide, at vi fisker en ekstra stor bestand heroppe, fordi vi har fiskene i farvandet, så få noget mere økonomi ind den vej. Hvad vil det koste at lave de her 4 lufthavne? Hvad vil det koste at lave 4 lufthavne? Penge. Hvor meget har I regnet på det? Du kan jo gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes det er. Der er måske cirka 1,3 milliarder, som det skal være i sådan build, operate and transfer projekt, ligesom vi lavede med Buksefjordværket hernede, der koster 1 milliard kroner. Allerede dengang i starten af 90'erne, der sagde man, Grønland går konkurs. Er vi gået konkurs? Nej, vi har heldigvis fået en hel masse andre vandkraftværker, mere selvforsynende. Inuit Ataqatigiit. Kim Kielsen har vel en pointe her. Vi kan jo ikke bare spare os ud af en økonomisk nedgang. Vi bliver vel også nødt til at investere i at få gang i hjulene igen, eller hvad? Helt sikkert, men altså, som demokraterne også var inde på, økonomien er dårlig, BNP er faldet for andet år i træk, der er hul i landskassen, der er en lav vækst. Men er der så ikke netop grund til at gå ind og gøre noget? Lige præcis. Det vi mener, det er, at vi har behov for en proaktiv vækststrategi, og hvor vi også skal ind og drøfte, hvordan kan vi sikre regional vækst. Men noget af det, jeg synes, som jeg rigtig godt kunne høre Siumut om, det er det her med, lad os da få fisken på disken. Altså, hvad er det for nogle fisk, I snakker om? Og er det ikke umodent og uansvarligt, at man ikke har gjort det tidligere, end at man gør det midt under en valgkamp? Hvis man har haft kendskab til, at der har været mulighed for nogle indtægter, så er det eneste ansvarlige at gøre, det er at sikre, at det bliver gjort, og det kan kun gå for langsomt. Kim og Martha, det må I meget gerne svare på. Det er utroligt nemt at sige, kom her og få det gjort sådan her nu. Vi har lige blevet Siumut-formand. Vi kører den linje her, som jeg har lagt nu, og den måde kører vi så, at vi skal gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes skal vi få mere for fiskene. Makrellen, siger I, dengang, der er ikke nogen penge, der kommer i kassen. 78 millioner er der kommet i kassen. I vil hellere direkte ind og hente for boligejere. I vil hellere ind og hente for den veluddannede. I vil hellere gøre, ejendomsskat vil I også gå ind og tage. Hvad med de der forskellige lovgivninger, I selv har været med til at vedtage? Prøv lige at tænke på dem. I har sørget for, at flere begynder at boligforsyne sig selv. Det er da den vej, vi skal gøre. En selvstændig person skal selv også kunne komme videre. I stedet for, at vi skal flå ham og rippe ham. Så hellere rippe fiskene. Det får en hurtig kommentar til. Vi skal nok samarbejde med Siumut om at finde ud af, hvordan vi får mere ud af de fisk. Problemet er bare, at Siumut står og lover til højre og venstre og taler om, at vi skal have en øget lighed i Grønland. Men de peger ikke på, hvordan vi får øget den lighed. De peger ikke på, hvor det er, de svære beslutninger skal tages. De lover til højre og venstre og siger, at tingene nok skal gå. Men problemet er, at landskassen har det rigtig, rigtig hårdt, og vi er nødt til alle sammen at kunne pege på, hvor det er, vi går hen og tager nogle penge for at hjælpe dem, der har det allerhårdest. Nu holder vi lige pause med jer herover, og så skal vi også have demokraterne på banen. Har Siumut ikke en pointe? Er der ikke behov for, at det offentlige går med ind og sparker gang i denne her økonomi? Vi kan vel ikke bare spare os ud af det hele? Jeg vil sige, først og fremmest, så synes jeg, I skal lade være med at mundhugges far og mor skændes. Det tror jeg ikke, Grønland gider at høre på. Altså. Men bortset fra det, så vil jeg så sige, at vi har snakket med turismeindustrien, og de siger, at der behøves ikke længere landingsbaner alle mulige steder. Det kan godt sparkes i gang nu. Det handler om at få nogle samarbejdsaftaler med de andre lande uden for Grønland. Det handler ikke om længere landingsbaner. Så vi kan sagtens få økonomien i gang alligevel. Så er det bedre med længere servicekontrakter til Greenland osv.
Det er det, der er vigtigt, sådan de har et bedre grundlag at komme videre på. Men har de stadig ikke en pointe om, at det offentlige kan gå ind og være med til at sætte bare en smule gang i vores økonomi? Der er bare ikke nogen penge at tage af. Hvis vi havde det, så kunne vi sagtens, men det kan vi ikke, som det er lige nu. Der skal omprioriteres, der skal laves brede forlig. Det er det, der er brug for lige nu. Og så kan vi kigge på det, måske om 10-15 år. Lad os lægge en plan for Grønland, i stedet for at køre den her zigzag-kurs. Partiet Naleraq har markeret. Ja, Brønner. Jeg synes, det er en meget farlig kurs, IA og demokraterne er på. Fordi når det går økonomisk dårligt med et samfund, så er det meget, meget vigtigt, at man også tør investere. Landingsbaner og infrastruktur er blandt andet nogle af de ting, der giver rigtig god mening at investere i, når det går økonomisk dårligt for et samfund. Derfor så er det også vigtigt, at man bruger økonomien, som man har i et samfund, til erhvervsudvikling, så man sikrer nogle langtidsarbejdspladser. Inden for fiskeriet er det meget, meget vigtigt, at vi udnytter de ressourcer, vi har optimalt. Inden for turismen og inden for råstofferne, der skal vi også lige så forsigtigt i gang, men ned med menige mand, så vi har mulighed for at få sat gang i hjulene i Grønland. Det kan ikke nytte noget, at vi sidder og ikke tør bruge pengene på andet end velfærd. Hvis vi bruger pengene kun på velfærd, det er ligesom at tisse i bukserne. Om 2 minutter, så er pengene brugt op, og så har vi stadigvæk intet. Vi bliver nødt til at skabe noget udvikling i det her samfund, hvis vi skal komme godt ud af den her krise, vi er i. Er der slut for markeret? Ja, vi har nøjagtigt samme holdning, som Naleraq har her. Og jeg synes, det er en enormt farlig kurs, som demokraterne IA lægger op til. Så vil jeg lige komme videre her og sige, i forhold til finansiering af lufthavnen, de har syltet 1,5 milliarder i bygge- og anlægsfonden, dengang de havde magten. 1,5 milliarder, det sparer til 4 lufthavne, som de bare har lavet ligge uden at få realiseret. Vi kommer altså ikke uden videre i Grønland ved at spare os ihjel. Vi er nødt til at sætte gang for at kunne fremme turismen og kunne få vores billigere forsyning, både til luft og til vands. Så det er vejen frem for, at vi skal komme videre i Grønland. Det er, at vi skal have sænket priserne på infrastruktur, og der er lufthavnen en kæmpe stor skridt for at kunne komme videre. I får hurtigt kommentar på det, som de siger herover netop, at jeres politiske kurs er farlig for Grønland. Jeg synes, det er endnu mere farligt, at man kommer ud med en finanslov med et underskud på 1/4 milliard. Det er ikke ansvarligt. Altså, vi har været ude at sige, at vi gerne vil skabe bedre rammer for erhvervslivet, fordi hvis vi ikke skaber bedre rammer for erhvervslivet, så er det jo uattraktivt at drive virksomhed her. Så vi har været inde på selskabsskat, og vi har været inde på afskrivningsregler. Så jeg synes, det er så har man ikke hørt på, hvad vi har sagt. For Grønland. Jeg har set jeres fingre, men vi prøver at lukke denne her ned lige om lidt. Jeg synes, det lyder meget nemt, at partiet Naleraq kan stå og pege af, at noget andre gør er farligt. Jeres egen formand, som sad og var formand for Naalakkersuisut i mange år op til 2009, da han gav slip på magten i 2009, måtte vi ind og redde Royal Greenland med 0,5 milliard. Det var en farlig kurs. Den måde, vores land blev kørt i de år, var en farlig kurs. Hvis vi ikke går ind og sikrer, at der kommer gang i reformerne, som netop handler om, at vi skal spare, det handler reformer også om, så siger vi jo også samtidig, at der ikke er penge til at bruge alt for meget mere på velfærd. Det er en modig ting at gå ind og gøre, og vi skal have mod til at prioritere på de reformer. Jeg vil meget gerne høre, hvor det er, I gerne vil gå ind og prioritere. Vi skal selvfølgelig sammen med reformerne have gang i væksten, og det er også det, vi står og siger meget klart herfra. Kort kommentar for jer, så bliver det Siumut. Ja, lige for at tage Andreas Uldums kommentar til os, det er, altså jeg har hørt, at I er superliberalister. En af de største professorer inden for superliberalisme, han hedder Keynes, og hans teori går ud på, hvis det er sådan et samfund af krise, så skal man putte penge ud i samfundet, uanset om der er underskud på landskassen eller ej. Så det er utrolig vigtigt, at pengene skal ud og arbejde i samfundet, i henhold til Keynes teori. En hurtig kommentar for Siumut. Ja. Først lige en lille korrektion, ikke? Der er ikke 1/4 milliard underskud i nogen finanslovforslag. Der er 84 millioner, og meget bekendt er 1/4 milliard 250 millioner. 84 millioner, ikke 1/4 milliard. Jeg vil gerne sige, det koster penge at tjene penge.
Det burde de liberale partier jo være de første til at indse. Det vil jeg give dig fuldstændig ret i. Altså, vi kan ikke bare lade pengene stå passive i vores selskaber. Lad os liberalisere den. Lad os privatisere den. Og vi kan ikke bare lade 3/4 milliard ligge i bygge- og anlægsfond. Lad os bruge den. Lad os aktivere den. Lad os bruge de penge. Lad os lånefinansiere de investeringer, vi har behov for. I stedet for stagnation er meget farligere. Det er direkte farligt. Altså reformer og vækst, det er det, der skal til. Og for at kunne gøre det, der skal vi bruge de penge, vi har, i stedet for at drømme om de penge, vi ikke har. Og så skal vi også have gang i minedriften. Demokraterne, nu får I en hurtig kommentar til. Jeg er helt enig med jer. Altså, så længe I vil være ansvarlige, ligesom os, så kan vi samarbejde om det hele. Altså, en Inatsisartut-bygning til 400 millioner, det kunne man godt have brugt på noget andet til at skabe vækst i landet. Altså, prioritere ordentligt, så skal vi nok snakke om det. Det får en kommentar til, selvfølgelig. Det er ikke noget, vi har fundet på. Det er noget Inatsisartut, samlet Inatsisartut, med undtagelse af demokraterne, der ikke var imod, men undlod at stemme. Parlamentsbygningen skal ikke finansieres over finansloven. Parlamentsbygningen skal netop BOT-finansieres. Det eneste millioner, der tages af finansloven, det ved alle partier, der har været med til at stemme den der parlamentsbygning. Det er 3 millioner over finansloven. 3 millioner. Resten finansieres på samme måde, som vi har finansieret Buksefjords anlægge. Jeg vil gerne lidt tilbage til underskuddet på finansloven, fordi det kan godt være, at der er beregnet, at der skal være et underskud på 84 millioner, men der kommer jo også et underskud fra makrelfiskeriet, hvor man jo netop gik ind og tog brugte en afgift, som vi sagde, den skal vi være påpasselige med, når det er et forsøgsfiskeri. Vi ved ikke, om der bliver fisket de 100.000 tons, der var målet, og det blev der ikke, og derfor kommer der også et yderligere underskud fra makrelfiskeriet. Så lad os nu se, hvor stort underskuddet bliver for 2014, og det er der, hvor jeg også savner den ansvarlighed, som de siddende regeringspartier og nu Siumut har stået og snakket om i meget lang tid, uden at vi har set den komme ud i praksis. Savner ansvarlighed, Siumut. En afsluttende kommentar for jer. Jamen, kære Sara, makrel er der ny. Makrel er der fantastisk stor ny indtægt. 78 millioner for et nyt fiskeri. Du kan da ikke forvente mere. Det bliver sidste ord for denne her debat. Nu vender vi os til spørgsmål fra salen. Og så skal vi se, er der spørgsmål. Vi kan jo starte med Benny. Han sidder hernede. Er der hul i der igennem her? Nej. Prøv lige at se, om der er lyd i at sige dit navn. Der er vist fin lyd her. Traditioner, de er gode. Jeg håber, I har tilbudt jeres kandidatur og vil trække arbejdstøjet for at udføre en meningsfuld og samfundsgavnlig indsats. Men på forårssamling 2011 blev der fremsat et forslag, punkt 41, om vedtagelse af bevilling af midler til ansøgning om 3-årige skoleforløb for personer med vidtgående handicap. Dette blev andenbehandlet på EM 2011, punkt 22, og der blev lavet en betænkning efter udvalgsbehandling, hvor udvalget skriver, udvalget ønsker med ændringsforslaget at støbe op om unge med vidtgående handicap og samtidig tilsikre en reel afbureaukratisering i det for handicappede unge fremover vil være muligt på én gang at få tildelt efterskoleophold i op til 3 år, uden at ansøge herom hvert år. Dette ændringsforslag blev vedtaget med 29 stemmer ud af 29 mulige, men beslutningen er ikke indskrevet i nogen offentliggjorte love, forordninger eller bekendtgørelser. Forældrene, værgerne, kommunerne skal stadigvæk søge år for år. Så det er meget frustrerende at få oplyst fra kommunerne, at det stadig skal søges hvert år i november om bevilling til næste skoleår. Lad os komme frem til så er det nu, jeg vil spørge om. Kan det være rigtigt, at beslutninger vedtaget af Inatsisartut ikke implementeres i gældende lovgivning, og dermed ikke føres ud i praksis? Hvad vil du som ansvarlig politiker gøre for at ændre dette? Kort og kontant, den kaster vi over til Adasut. Kom. Hvad kan I gøre, for det bliver skrevet ind, kommer ud, vi udfører det i praksis? Ja, alle lov skal selvfølgelig ud
Og der blev sendt ud til kontorerne. Men udover at det bliver sat ind i systemerne, så burde man også annoncere den i landets store aviser, sådan at de er også tilgængelige. Så det vil vi gerne stå for. En hurtig kommentar fra demokraterne. Ja, vi er enige i, at sociallovgivningen skal reformeres og strømlignes, så det er selvfølgelig for dårligt, at de oplever, at der bliver vedtaget noget i Inatsisartut, som så ikke kommer med i lovgivningen. Det er klart, at folk, som har familiemedlemmer, som er handicappede her i landet, er bekymrede. Det, de især er bekymrede for, det er, hvad der skal ske med deres handicappede familiemedlemmer, når det er sådan, at familien eller forsørgeren dør, eller hvordan de skal klare sig og få et nogenlunde normalt liv. Jeg synes, vi er nødt til at stilling fra gang til gang i forhold til vores handicappede medborgere, og jeg ved, at det er svært med dem, som er i Danmark. Min lillebror er selv anbragt i Danmark som autist. Så vi vil gerne være med til at hjælpe med at strømline lovgivning, og vi vil kæmpe rigtig, rigtig hårdt for de handicappedes rettigheder. Kort kommentar fra IA. Først og fremmest mange tak for spørgsmålet. Som jeg også sagde, den grønlandske, så synes jeg, der har været for lidt fokus på lige præcis de her områder i de her tv-debatter, vi har haft. Der har været en del spørgsmål ude på kysten om det, men der skal være mere fokus på vores fælles ansvar for at sikre, at vi har en mere ligeværdig liv, uanset hvad slags mennesker vi er, om vi har handicap, synlige eller usynlige. Også tak til Inuit for det store arbejde, I laver. Fra Inuit Ataqatigiit har vi helt klart mål om, at vi skal have gennemgået al lovgivning, sådan så vi får den tilpasset. Både det, at vi har tilsluttet os handicapkonventionen, og det, at vi har forpligtet os til nogle ting, som skal gennemføres, netop som du fremhæver her. Vi har også nogle klare mål om, at vi skal sikre, at handicappede, om det er med synlige eller usynlige personer med handicap, så skal vi altså sikre, at de har mulighed for uddannelse og mulighed for arbejde. Ligesom vi skal gøre det bedre med efteruddannelse for både lærere og andre folk, som arbejder med børn og unge, og forældre, som har handicappede. Siumut. Ja, tak for spørgsmålet. Jeg synes, det er meget vigtigt, og jeg synes også, det er ærgerligt, at en beslutning taget i Inatsisartut i 2011 ikke er blevet realiseret. Og derfor vil vi, når vi kommer ind igen, arbejde for en ny revideret handicaplovgivning. Det har jeg sagt i de sidste års tid, at det er noget af det, jeg vil arbejde for. Og senest i 16 vil jeg have gennemført en ny lovgivning for handicapområdet, som tager udgangspunkt i FN's deklaration om handicappet fra den 13. december 2006. Og derudover så er vi i gang med at styrke handicapforsorgen, ved at styrke de mange ufaglærte medarbejdere, der er ude på kysten, også i Nuuk. Og vi har sammen med Inuit arrangeret flere arbejdsseminarer med deltagelse af forældre, hvilket vi er meget, meget taknemmelige for, at vi har kunnet arrangere sammen med Inuit, fordi der er så mange forældre, der har været så ensomme i så mange år. Og de er rigtig glade for, at vi er gået i gang med at arbejde. Og vi vil gerne fortsætte, og det håber vi selvfølgelig, at vi fortsætter med. Larak, I får også muligheden selvfølgelig for at svare på. Ja, prøver jeg nok. Benny Kokholms spørgsmål. Vi skal have strømlignet Inatsisartut-lov og kommunernes ansvar, og det skal blive meget bedre. Men samtidig så er der også et andet problem, som vi også skal have arbejdet med. Det er handicappede, som gerne vil uddanne sig og videreuddanne sig i Danmark. De har alt for ringe kår. De har brug for at kunne tage en uddannelse på lidt længere, på lidt flere år end en normal uddannelse. Der er eksempler på, at uddannede bliver nødt til at droppe ud af uddannelsessystemet i Danmark, fordi de har et handicap, fordi de ikke kan tåle at sidde i en rullestol på en fuld skoledag. Og når de så bliver sygemeldt, fordi de har liggesår, så bliver de smidt ud af skolen. Og det er bare ikke godt nok, og det er udelukkende på den baggrund, at Grønland og Danmark, de ikke har en aftale på handicapområdet. Og vi skal blive meget, meget bedre til at få gjort noget ved de her tiltag, så vi kan også få handicappet ud i systemet, som kan være med til at bidrage til det her samfund. Det kan jo ikke være meningen, at bare fordi man er handicappet, at man ikke får en mulighed for at deltage i samfundet generelt. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål. I hvert fald var der mange gode intentioner her fra alle partierne, så vi springer videre til næste spørgsmål. Ja, kom. Sig dit navn. Jeg hedder Dorte Benjaminsen. Jeg har et spørgsmål til alle partier. Det er vedrørende alle de kontorer, vi har nede i Danmark, til Greenland,
Royal Greenland, alle de aktieselskaber, som ellers hører til her hjemme i Grønland. Hvem vil sende dem hjem her til Grønland, i stedet for at vi smider pengene til Danmark? Der må være nogle underafdelinger, nogle kontorer i Danmark, som gerne sås lukket, og i hvert fald er spørgeren her. IA, hvad tænker I? Igen, som jeg sagde tidligere, selvfølgelig skal vi forsøge at besætte de her stillinger med nogle velkvalificerede grønlændere, og jeg synes også, det giver rigtig god mening, at vi får de stillinger, hvor det giver rigtig god mening, at de er i Grønland, at de kommer til at være i Grønland. Noget af det, man helt konkret kan gøre, det er, når man i ejerstrategien over for selskaberne, og så vidt jeg ved, det var jo noget af det, som den IA-ledede regering gjorde rigtig meget ud af, netop det her med at professionalisere bestyrelserne, men også være meget mere klare i de krav, der bliver stillet til virksomhederne. Altså også over en meget længere årrække. Så bruge ejerstrategierne meget mere konkret til at stille nogle krav om, at selvfølgelig skal så mange arbejdspladser som muligt være i Grønland. Martina Laragt, det må være vand på jeres mølle, det her. Det er det absolut. Det vil jeg sige, det vil jeg ærligt indrømme. Altså det vi går ud på, det er, at vi skal have en reformkommission. Den reformkommission skal netop kigge på sådan nogle områder, som lige blev nævnt her. Det er, at der skal være en sammenhold mellem de politiske beslutninger og det administrative og det, vi har i selskaberne. Der skal være en rød tråd, som gør, at vi kan gøre det effektivt, og vi kan lave mange besparelser, at vi kan bruge mere af de lokale arbejdskraft her i Grønland. Men er det ikke lidt op til virksomhederne selv at vide, hvor de skal være til stede, og hvor det er godt for dem at være til stede? Altså, jeg har indtil videre ikke kunne se noget fornuftigt i, at vi skal have alle det der afdeling i Danmark. Okay. Simut? Ja, tak for spørgsmålet. Det er rigtigt, vi har mange kontorer i Danmark, men vi har også mulighed for at have mange kontorer heroppe. Jeg synes, en af Grønlands største selskaber, Royal Greenland, har et stort kontor i Danmark. Måske er det på tide, at den også tager en del af ansvaret. Landet har brug for nye arbejdspladser, nye indtægter. Hvorfor kan vi ikke få et kontor her i Nuuk for eksempel, hvor der er rigeligt med arbejdskraft? Også andre selskaber kan vi gå ind og kigge på, men jeg synes, landet står i en situation, hvor vi har brug for nye indtægter og nye arbejdspladser, og her må landets største selskab være med til at tage et ansvar. Men vi må også arbejde med ejerstrategien, og hvordan vi kigger på sammensætning af en bestyrelse. Det er ikke nok bare at professionalisere den, men vi må også kigge på, hvordan gavner det Grønland, at det bestyrelsesposter, der bliver bestat, hvordan arbejder det for Grønland. Derfor må vi endnu kigge på en helhedsbillede, og ikke bare kun kigge på professionalisering. Demokraterne. Tak for spørgsmålet, Dorte. Jeg vil sige, vi vil gerne skabe rammerne for, at der er flere virksomheder, der kommer til Grønland ved at sænke selskabsskatten. Men vi vil ikke detailstyre hos virksomheder på den måde. Og der er jo grunden til, at der er kontorer i Grønland eller i Danmark for nogle af de her virksomheder, fordi der er handel mellem Danmark og Grønland, for eksempel. Så det ville måske være dumt kun at have det heroppe. Det kan vi ikke detailstyre på den måde, men vi kan skabe de bedste rammer for de selskaber, der vi gerne vil have til Grønland, eller styrke heroppe i Grønland. Det er sådan, vi ser det. Er der sut? Vi prøver lige igen. Bare lad den være tændt hele tiden, så skal vi ikke stå og slås med det hver gang. Ja, vi har fra det sut nøjagtigt sammenholdning. Vi vil gerne have, at flest mulige job er forblivet her i Grønland. Men vi kan ikke komme udenom, at netop i forhold til salgsselskaber, i forhold til besigtige produkterne osv., der er vi, som systemet er nu, nødsat til at have det i Danmark. Det kan godt være, at vi i løbet af få år kan overføre den del, så det også kommer i Grønland. Men som tingene er nu, så er jeg nødt til at lade salgskontorerne og deres medarbejdere forblive i Danmark. Yes. Vi springer videre til et spørgsmål mere. Der var et herovre. Kan du sige dit navn? Jeg hedder Inge, og jeg vil gerne høre noget om, eller jeg vil lige sige, at kønsrelateret vold er en af de mest udbredte ligestillingsproblemer på verdensplan. Desværre så er Grønland med meget høje tal. Ekstremt mange kvinder bliver udsat for vold hver dag, og rigtig mange børn er indblandet. Erfaringer viser, at mere ligestilling mellem kønnene kan bidrage væsentligt til at forebygge vold generelt. Jeg vil gerne høre jer om hvilke ligestillingspolitikker, om I har ligestillingspolitikker, I vil arbejde med, og dermed også være med til at forebygge
den der meget voldsomme, kriminelle, dødelige vold, der foregår hver dag. Sådan, lige på hårdt. Måske kunne vi starte med Siumut denne her gang. Lars Emil Johansen. Okay, jeg kan ikke få lov til at svare på det spørgsmål. Jeg markerer mig til, men okay, jeg skal nok svare på det her. Vi laver sådan, så der er en for hvert parti, der svarer. Er det mig, der har ordet, eller dig? Ja, bare lige så du ikke er i tvivl om det. Vi tager en for hvert parti til hvert spørgsmål. Okay. Det var svar på dit spørgsmål. Mange tak. Er det nu? Start. Tak. Ligestilling går vi naturligvis ind for. Vi går ind for ligestilling både i muligheder og i pligter. Altså ikke bare den der blødsøde ligestilling. Altså ikke bare komme over en ligestilling, hvor nogle fag er 100% domineret af kvinder, hvor mænd slet ikke er. Vi er kommet derhen, hvor vi også skal give mændene lidt større plads i uddannelserne og lidt større plads i forskellige bevægelser. Det er den der problemstilling, der er, og som for os forårsager vold. Vold, det skyldes næsten 100% af alkohol og hash. Derfor er kuren mod vold næsten 100% behandling. Og værn om børn, sikre børnene en alkoholfri zone. Det vil være fantastisk, hvis vi alle sammen kunne blive enige om, når den går helt galt med forældrene, og hvor forældrene drikker og ryger sig skæve og alt muligt, at vi kan sikre børnene et sted, hvor de kan gå hen. Altså ligesom atomfri zoner, der skal vi have alkoholfri zoner i weekenderne. Lad os åbne sådan et sted som det her sted til at være børnenes sikre sted, børnenes alkoholfri sted, frie sted, når forældrene går helt amok. Martina Lark, hvad tænker I? Kan vi gøre noget ved den urimelige... Ligestilling, det skal vi selvfølgelig have i Grønland, og det har vi faktisk også langt hen ad vejen, men det kan altid blive bedre. Men dertil så er det også selvfølgelig vigtigt at have nogle behandlingssteder, man kan komme hen til, hvis man har problemer af alkohol med hash, eller hvad det nu kan være, som skaber de her situationer. Og der er det meget vigtigt, at vi får gang i psykoterapeutuddannelsen. Hvis vi kan få gang i psykoterapeutuddannelsen, så får vi en terapiform, hvor man får behandlere med lokalkendskab, med kulturforankring og med med sprogkundskaber. Og derfor så vil vi kunne få behandlere ud i hele samfundet, som vi kunne hjælpe med at skabe et bedre samfund. Og derfor er der behov for, at vi gør noget ved det her område? Der er et rigtig, rigtig stort behov for, at vi får gjort noget ved det her område. Vi har i Grønland så mange traumer, som har alle mulige relationer, som kan kædes sammen med alle mulige hændelser, der er sket tilbage. Og de går jo i arv. Det er en social ond arv, som vi skal have brudt, og det kan vi kun få, hvis vi får behandlere ud i samfundet. Vi har rigtig stor mangel på psykologer, og derfor er psykoterapeutuddannelsen en af de muligheder, der på en billig måde kan skabe rigtig mange behandlingstilbud til befolkningen. Demokraterne er enige med, at vi har et problem, og psykoterapeutuddannelsen kunne være en løsning på det? Psykoterapeutuddannelsen er helt sikkert en god idé at få med ind under vores accepterede uddannelse, det er helt sikkert. Politiet har lavet en løsning, som hedder fra husspektakel til samtaler, og det har faktisk gjort, at det har de kørt i Sisimiut i et år nu. Og det har faktisk gjort, at det har nedbragt både de voldsrelaterede hændelser, altså hvis vi husspektakler, og så nogle med 20% i Sisimiut. Det synes jeg er et ret markant knæk koden. Sådan en ting som det, synes jeg virkelig, at Inatsisartut skal støtte og udbrede. Når vi så samtidig kigger på det her med ligestilling og med hensyn til vold, så synes jeg i allerhøjeste grad også, at det handler om kønsroller og hvordan unge piger og unge drenge ser sig selv her i Grønland. Vi skal virkelig være med til at give dem et godt selvbillede. En af de ting, som vi eventuelt kunne gøre, det var at integrere kultur, uanset om du er blåøjet eller om du er brunøjet, om du taler grønlandsk eller dansk eller begge sprog. Det skal være sådan, så børn her i landet føler sig accepteret. Når der så sker vold derhjemme, så er det helt sikkert, at både selvstyret, kommunerne, skolerne og borgerne er nødt til at samarbejde. Som det sidste, så vil jeg bare lige sige til borgerne, der sidder derude, I skal se børnene.
Se børnene, når det er, og indrapportere, at de har det svært. Hvis I er i tvivl, så spørg familierne. Jeg er selv en af de børn, som blev set og blev hjulpet, og derfor så står jeg her i dag. Det er rigtig, rigtig vigtigt med det personlige ansvar også. Er der sut? Jo, altså fra et SU-side er vi også med på, at vi gerne vil være med til at drøfte dem. Fordi mange gange så ser man kun på kvinden. Man glemmer nogle gange, at der også er en mand, som virkelig har brug for hjælp. Det er vigtigt, at kvinderne får den hjælp, de skal have, men det er også vigtigt, at man kigger på manden. Ikke? Hvorfor er det lige, at alt det vold, der sker, det bliver gjort i forbindelse med alkohol eller misbrug? Det er mange gange folk, der har brug for hjælp, og mange gange er det folk, som ikke selv kan henvende sig. Derfor er det også vigtigt, at der bliver etableret eller flere normeringer ude i de velfærdsforvaltninger, så at der kan blive noget mere opsøgende arbejde også, sådan så man kan gøre det, så det er, så det hjælper den enkelte borger. Og jeg synes også, det er vigtigt, at der bliver etableret nogle behandlingscentre rundt omkring i Grønland. De få behandlingscentre, vi har her i Grønland, det er ikke nok. Vi skal sætte tempoet en lille smule op for at vide her, fordi vi når ikke så meget. IA? Jeg tror, mange tak for spørgsmålet, Inge. Allerførst så vil jeg sige til Lars Emil, jeg synes simpelthen ikke, det er i orden at sige en blødsøden ligestilling. Jeg synes, det er helt forkert retorik, og jeg synes, det er den, vi skal have afskaffet. Ligestilling. Ligestilling, det er mange forskellige ting, og det handler om, at vi er lige, at vi har de samme muligheder. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig vigtigt at sige, det er, ja, politiet laver de her ting, og de har også valgt at rulle det ud andre steder, har valgt at samarbejde med socialrådgiverne. Det er lige præcis sådan nogle initiativer, vi skal have styrket endnu mere. Derudover så ved vi, at vi har krisecentrene. Jeg tror ikke 4 pladser på en landsdækkende krisecenter er nok til det behov, der er. Vi bliver nødt til at kigge i på nogle andre muligheder. Noget af det, jeg tror, vi skal gøre, det er at styrke den voldsstrategi, som blev iværksat under en IA-ledet regering, hvor vi også bliver nødt til at kigge på, hvordan kan vi sikre behandling, både til ofre, men også til krænkere. En hurtig kommentar, Lars Emil. Den fik lige en hård medfart. Jamen, jeg kan konstatere, at der er uenighed mellem Ejr gennem et Larsen og vej. Den kan jeg leve med. Det er fint. Vi når et spørgsmål. Jeg vil godt lige sige i tilføjelse her. Meget kort. Ja. Jeg synes, man skal henvise, når man taler om centre og oprettet centre. Der er oprettet centre. Der er oprettet familiecentre, som Siumuts fantastiske socialminister har stået i spidsen for. Tag dog og brug den. En kommentar. Der er en hernede. Har du et spørgsmål? Ja. Okay. Så skal det være hurtigt. Ja, mit navn er Kaj Sandgren. Jeg har et spørgsmål vedrørende, når vi så snakker om alle de dejlige børn, vi har heroppe, og de går i folkeskolen. Jeg vil gerne spørge, hvem er jeg, der er kandidater, vil ligesom bestræbe sig på, at jeg ligesom som forældre, at jeg får et besked fra skolen om, at mit barn har noget lektier hjemmefra. Hvem vil arbejde for sådan nogle løsninger? Det gør vi meget kort. Bedre information fra skolen til forældrene om, at der er lektier frem og tilbage. Jeg ved, der er indført intranet på mange skoler, men en sms-service, var det en mulighed for Tina Narak? Må jeg lige få spørgsmålet igen? En sms-service, hvor forældrene får besked på sms fra skolen, at deres børn har lektier, eller de skal være opmærksomme på et eller andet, som kunne øge dialogen. Der skal være en meget tæt kontakt mellem skole og lærer og elever. Den skal selvfølgelig altid vedligeholdes, og vi skal sikre... Men du er ikke sikker på, at sms lige skal være løsningen? Altså sms, det kan være en løsning, og hvis det er en god løsning, så kunne det være det. Men vi skal også... Lad os holde det der. Det er fint. Okay. Jeg tror godt, vi får billedet af Siumut. Er det en mulighed? Jamen, det er helt klart en mulighed. Men jeg tror også, at en digitaliseringsstrategi er en mulighed for at afdække et behov
i de forskellige regioner i Grønland. Vi ved, at der er nogen, der er gode til at bruge Facebook, men vi ved også, at det ikke er alle, der har lige god mulighed til internettet. Derfor er en sms en rigtig god mulighed, især der, hvor man måske ikke lige kan nemt komme til en internetadgang. Derfor synes jeg umiddelbart, at det lyder som en god idé, men det skal afdækkes et bredere spektrum. Det kan man vel ikke være så meget uenig i, IA? Nej, jeg har selv en pige i skolealderen, og jeg ved præcis, hvor irriterende og svært det kan være for forældre ikke at vide, om de nu har lektier eller ej. Lige præcis hendes skole, der er intranettet ikke brugt i hendes klasse, og derfor så skal vi sikre os, at det her skole-intraweb, at det kommer ud og bliver brugt. Digitalisering er som om det er skabt til Grønland. Altså det er jo virkelig, virkelig muligheder for at bruge lige præcis de her redskaber i Grønland, hvor der er langt fra steder til steder, og vi kan forbedre skoleundervisningsmaterialerne, hvis vi bruger digitalisering. Så lad os gå den vej. Tak. Demokraterne, hurtig kommentar. Ja, vi synes selvfølgelig, at vi gerne vil støtte sms-ordninger også, fordi det faktisk er muligt teknisk at lave sådan nogle løsninger, som ikke koster ret meget for skolen, når de sender sådan nogle sms'er ud til 24 forældrepar. Så helt sikkert. Samtidig så vil jeg også sige, at skolen jo også ved den lejlighed må opsøge forældrene, hvis de føler, at der skal være kontakt begge veje. Det er det, jeg mener. Den skal ikke kun være digital, men det er helt klart et godt hjælpemiddel. Vi når et spørgsmål mere, vil sige hurtigt. Ja, altså spørgsmålet er sådan lidt kommunalt anlagt. Men jo, vi vil også gerne støtte det der med sms-ordning, men samtidig så synes jeg også, at det er vigtigt, at samarbejdet mellem forældrene og skolen bør være bedre. Altså vi hører alt for tit, at skolen fortæller, at forældrene ikke deltager for aktivt og kommer ikke rigtigt til forældremøderne. Altså den der bedre kontakt mellem forældrene og at have ansvar for sit barn, den skal altså også styrkes. Og selvfølgelig vil vi være med til at drøfte mange af de ting. Meget fint. Et hurtigt spørgsmål mere. Der er et spørgsmål, der kan svares ja eller nej til. Vil partierne støtte forslag om en folkeafstemning om brydning af uran? Ja eller nej? Og vil partierne støtte forslag om en uafhængig ekstern vurdering af GME's miljø- og samfundsøkonomiske rapporter, når de på et tidspunkt foreligger? Så en folkeafstemning var det første spørgsmål. Var det sådan? Vi tager en hurtig ja eller nej på folkeafstemningen. Så kan vi jo starte med Adasut den her gang. Ja eller nej? Og vi siger nej til en folkeafstemning. Yes. Demokraterne? Vi kan se, at 75% af befolkningen gerne vil have en folkeafstemning, og derfor så er vi nødt til at sige ja til, at vi støtter det. Ja. Ja, vi ønsker en landsdækkende folkeafstemning. Siumut? Vi går ikke til valg på en folkeafstemning. Naleraq? Vi går helt klart til valg på en folkeafstemning. Vi vil gerne have en. Det bliver det sidste spørgsmål fra salen i denne her runde. Og så slutter vi aftens vælgermøde her med et minut til hvert parti igen, så I ligesom kan få pulsen lidt ned, og I kan aflevere jeres sidste budskab. Partiet Naleraq har vundet lodtrækning om at være de første. Værsgo, de næste 60 sekunder jeres. Kære seere, lyttere og fremmødte her ved GU's Aula. Naleraq betyder pejlemærke. Pejlemærke er også den røde tråd i en samfundsudvikling, som desværre er en stor mangelvare af i politik. Længst ude i horisonten er pejlemærkets selvstændighed. For at nå dertil har vi brug for ansvarlige politikere, og der er mod nok til at skabe forandringer i det her samfund. Partiet Naleraq har viljen, ansvarligheden og ønsker med mennesker i centrum at udvikle dette samfund til det bedre. Vi skal løfte den opgave sammen, men den største ansvar ligger hos vælgerne den 28. november. Tænk tilbage på den førte politik de sidste mange år. Er det, hvad du vil? Var du tilfreds? Derfor tænk dig om, sæt krydset med omtanke. Naleraq vil tages fornuftige og udviklingsorienterede beslutninger. Partiet Naleraq vil forvalte din stemme med omhu. Qujanaq og rigtig godt valg. Tak for de ord. Og så er det Siumuts tur. Værsgo, ordet er jeres. Tak, kære landsmænd. Nu skal vi til valg igen, selvom vi har været til valg til Inatsisartut sidste år. Baggrunden herfor er en kedelig historie, hvor der er begået en ganske alvorlig fejl. Men det er en fejl, der kunne have været løst ved, at man fjernede vedkommende fra den post, der var. Og så arbejde videre, fordi landets opgaver, landets problemer, det ligger ikke stille. Arbejdsløsheden skal bekæmpes, vi skal finde investorer
Vi skal ordne økonomien, og vi skal have fundet boligbyggeriet den rigtige rytme. Vi skal have gang i samfundets hjul, og vi skal have gang i hele samfundsmaskineriet. Det er meget vigtigt, at vi stemmer på folk, der ikke bare er veltalende, som ikke bare er snakkemaskiner, men som kan handle, som er pålidelige, og som vil sætte handling bag ordene, og som vil sætte udviklingen i gang i Grønland, i stedet for at reservere det hele. Tak skal du have. Ja. På fredag. Tiden er gået. Tak for en rigtig god... Og så er det IA's tur. Så kan de være med ude bagved, så de lige kan tage tiden korrekt. Værsgo, ordet er jeres. Røger tak for en rigtig god eftermiddag her ved det her vælgermøde. Vi er 5 dage fra valget. Det er dagen efter valget, det egentlige arbejde går i gang. Og det er dagen efter valget, vi skal kunne vise, at vi kan genoprette troværdigheden her i Grønland. Både indadtil over for vores egen befolkning, som regering, som parlament, og udadtil over for de samarbejdspartnere, vi har rundt omkring i verden. Det er utrolig vigtigt, at vi sikrer os, at vi får en troværdig ledelse af landet igen. Der skal reformer til for at rette op på Grønlands økonomi. Derfor skal vi også have mod til at prioritere, hvad det er for nogle ting, vi skal rykke rundt på, når vi skal omfordele samfundets goder. Inuit Ataqatigiit er fuldstændig klar til at tage de store skridt, vi skal tage hen imod en mere stabil økonomi, og det skal vi samarbejde om. Men vi mangler at høre de konkrete tiltag, de andre partier vil tage for at nå den stabilitet. Røger Tak. Lige på sekundet, og så er det demokraternes tur. Værsgo, ordet er jeres. Tak for det. I kan få en konkret medansvarlig samarbejdspartner i det nye Inatsisartut. Det står demokraterne for. Det har vi altid gjort. Vi står også for, at mennesket skal også være der. Vi skal kunne tale sammen med hinanden, uanset partiskel, uanset hudfarve, uanset sprog. Lad os komme ud over det der fliderfader og mudderkastning. Lad os samarbejde i stedet for, og det gør demokraterne altid og er parat for. Det gør vi. Lad os komme videre. Vi skal også tage noget ansvar selv, for frihed, det forpligter jo os. Vi vil give frihed, så selskabsskatten kan komme ned, få gang i hjulene, og derved også få gang i vores familier. De skal også have nogle penge for at leve for, og de penge kommer kun udefra nye penge. Og det har vi jo ikke i vores kasse, som har styrt dykket i de her sidste par år. Så stem på demokraterne den 28. november. Vi er ansvarlige. Tak. Meget fint. Også lige på sekundet. Og så er det Adasuts tur. Værsgo. Vi vil fra Adasut tilkendegive, at vi har viljen til samarbejde. Vi har gennem rigtig mange år været vidner til polarisering, hvor det har været med til at skille befolkningen ad. Vi vil gerne løfte os i blok, og vi vil gerne samarbejde med samtlige parter her i Grønland, og så være med til at udvikle vores uddannelsesniveau, og så vi bliver fritaget for, at der er så mange, der forbliver tilskuere her i vores eget land, og vil være med til at udvikle infrastrukturen, og fordi det kan på sigt være med til at åbne vejen for en masse andre industrier, turismeindustri, udvikle fiskeriet, og vi vil gerne være med til at forberede os til minedrift her i Grønland fremadrettet. Og det gør vi ikke ved at spare os ihjel. Vi vil gerne have sat gang i hjulene, og det er det, vi lægger meget vægt på fra Adasut. Så vi ønsker alle et rigtig godt valg her på fredag, og siger tak for i aften. Tak for det. Det passede også lige på sekundet. Man kan jo se, at I har øvet jer i det der med at ramme 1 minut. Det bliver alt for i aften. Men hvem der sætter sig i stolen som formand for Naalakkersuisut efter på fredag, det er reelt en kamp mellem Sara Olsvig fra Inuit Ataqatigiit og Kim Kielsen fra Siumut. Og netop de to er på besøg her i morgen til en direkte duel, kun dem imellem. Se med fra 19:30 på grønlandsk og 20:30 på dansk. Tak for nu.